Helge, når vi skal plante agurker, har du så nogle gode råd? Ja, jeg har det gode råd, at man skal sørge for, at temperaturen i jorden er tilpas høj, for at agurkplanten kan trives. Og det er altså 18 grader, det er minimumstemperaturen. Hvis man planter, og der er 10-12 grader, så dør agurkplanten, og det er kun til fordel for plantehandlerne. Så derfor skal man have et termometer og lige måle temperaturen, og så skal man plante, når man når op i den temperatur. Og man kan, når man har plantesække, så opnår man den temperatur ret hurtigt, fordi plantesækken holder på varmen, og solen varmer, så det er en glimrende idé at have plantesække af god kvalitet, som du har her. Så posten, den er glimrende til agurkplanten. De trives vanvittigt godt i den, men den skal have temperatur. Så et termometer, ja. Når du planter den, er der så noget der, vi skal vide? Er der noget med dybden? Er der noget du kan vælge, hvis du får en lang skrantede plante, så kan man også der tage bladen af og så lægge stammen ned i jorden, som jeg viser på tomat, så danner det nye rødder og vokser dobbelt så hurtigt, når den først har fået rødder, hvis temperaturen er rigtig. Ikke noget med dato. Husk, det er temperaturen, der afgør, hvornår vi planter agurker.